Det er ikke til at se, men det her er nogle af verdens største talenter inden for fysik. Creo que todos compartimos el gusto por la física por el hecho de que esta te ayuda a explicar todos los fenómenos que ves a tu alrededor. 374 gymnasieelever fra 81 forskellige lande er kommet til Danmark for at konkurrere om guld, sølv og bronze i den prestigefulde internationale fysikolympiade. Vi har siden jul haft træningsweekender, hvor vi ligesom har skulle læse sådan 150-200 sider til hver weekend. Fysikolympiaden afholdes for første gang i København i anledningen af 100-års jubilæet for den danske fysiker Niels Bohrs banebrydende atommodel. Herewith I declare the 44th International Physics Olympiad open. Danmark stiller med 5 gymnasieelever til den internationale fysikolympiade. De er landets dygtigste inden for fysik og har i et halvt års tid været igennem et intensivt træningsforløb, som skal forberede dem til konkurrencen. Det har faktisk været super sjovt at bruge så meget fritid på alt det her, fordi man får både sådan noget fagligt ud af det, men også noget socialt, og man lærer nogle mennesker at kende, som har de samme interesser som en selv. Det er super fedt, men det er ikke sådan... Hvis ikke jeg var kommet med, så var jeg blevet skuffet. Jeg blev faktisk bare overrasket over, at jeg kom med. Men for de fleste af Frederik og Thijs konkurrenter er fysikolympiaden meget mere end en sjov begivenhed. A winner matters also meaning we may have chances to go to better university. I det meste af verden koster det mange penge, hvis man vil læse videre efter gymnasiet. Participando en las olimpiadas te puede lograr abrirte puertas en universidades, abrirte puertas para ciertas becas, abrirte puertas para apoyos del gobierno. For mange af de afrikanske deltagere er det næsten umuligt at kvalificere sig til den internationale fysikolympiade, fordi de ikke lærer nok i skolen. The level of education, the level of physics in our schools isn't that high. So we take school off, we study on our own, get the books, try to do some experiments. And solve the past questions on our own. Til fysikolympiaden i København skal eleverne konkurrere om, hvem der er bedst til at løse teoretiske og praktiske fysikopgaver på højt niveau. Natten inden konkurrencen begynder, diskuterer repræsentanter fra de 81 deltagerlande, hvordan opgaverne skal udformes. Nu skal de stemme om det sidste forslag. Thank you very much. And this concludes den teoretiske opgave oversættes til elevernes egne modersmål. I en af opgaverne skal eleverne udregne, hvordan det vil påvirke vandstanden i København, hvis al indlandsisen på hele Grønland smelter bort. Jeg glæder mig, men op at køre nu er lidt overtræt, men når man kommer ind, så er jeg bange for, at det bliver hårdt. Jeg frygter mest termodynamik, hvis der kommer spørgsmål om det. Nerverne sidder udenpå. Dagen i dag har de fleste af eleverne brugt et helt år og hundredvis af timer på at forberede sig til. Det er ganske enkelt knald eller fald. I don't know, it's all just, I guess, big. It's been like a big sort of lead up to this event, so I guess that's why I'm pretty nervous. I heard that in some other countries, people are really dependent on their results, but well, we can in the Netherlands, we can go to the university, and that doesn't depend on the result here. For andre elever er det ikke kun et spørgsmål om at forbedre sine karrieremuligheder ved at vinde en medalje. Der er også noget meget større på spil. Quisiera tener la primera medalla para Bolivia, al menos bronce. Nu har danske Sebastian og alle de andre deltagere i fysikolympiaden 5 timer til at løse opgaverne. Det skal vise sig at være alt for kort tid for flere af deltagerne. Jeg er ret skuffet. Jeg har brugt alt for meget tid på de samme opgaver, så jeg tror, jeg skulle have sprunget hurtigere videre. Jeg er faktisk rigtig skuffet lige nu. Så. Sebastian er langt fra den eneste, som er overrasket over, hvor svære opgaverne var.
Well, it was a lot tougher than the Olympiads I practiced. Det er virkelig ikke gået godt. Det er totalt meget revenge, når jeg kommer til den praktiske eksamen. Så kommer jeg til at få 20 ud af 20 point. Men Tai må vente et par dage med at tage revanche, for nu skal deltagerne i fysikolympiaden besøge et sted, som for dem er langt mere interessant end Tivoli, Nyhavn eller den lille havfrue. Me parece bastante impresionante, o sea, tener la oportunidad de poder conocer dónde trabaja un personaje como este, que hizo algo tan importante para la física. It's a kind of Jerusalem of physics. This is the building of very, very important in the physics history, and I'm very glad to be here. Many great giants in physics has had once worked here. Og den største af dem alle var Niels Bohr. Han har lagt navn til instituttet. Den danske forsker publicerede for 100 år siden sin teori om brintatomets opbygning. En teori, som lagde grundlaget for kvantefysikken. NBI and the Cavendish Laboratory in Cambridge, they are two pillars in Europe. So I don't know. I hope to go to both of them, work there. It will be a great pleasure. Og det er ikke kun de udenlandske fysikstuderende, som er glade for at besøge Niels Bohr Instituttet. Det er da sejt. Jeg vil også læse her på et tidspunkt. Vi stod også selv foran døren lige før og fik taget billeder af det danske hold. Så selvom vi er herfra, så er det da stadig sjovt. So welcome here to the Niels Bohr Institute. This is actually the heart of the institute. This is the most important room. Actually, they say you feel the seats. They say that no one ever falls asleep in here while listening to it. Dagen før den eksperimentelle opgave, hvor de danske deltagere håber at klare sig bedre end til den teoretiske eksamen, bliver alle deltagerne i fysikolympiaden inviteret i Tivoli. Men det bliver ikke en helt almindelig Tivoli-tur med turpas, pomfritter og candyfloss. Med udgangspunkt i forlystelserne skal de nemlig løse forskellige fysikopgaver. Hongkong-kineseren Harry er ikke interesseret i at afprøve de fysiske love i praksis. Han vil hellere læse sig til dem. I must treasure some time to do some study. Yeah. After all, time is treasure. Okay, it looks scary. I det gyldne tårn skal Ayumide og Anthony fra Nigeria finde ud af, om vandet i plastikhuset accelererer lige så meget som deres kroppe, når de bliver trukket ned mod jorden med 65 km i timen. Nej, vandet i plastikhuset accelererer tydeligvis ikke lige så meget. Det er fordi vandet falder med tyngdeaccelerationen, mens personerne i sæderne trækkes ned med halvanden gange tyngdeaccelerationen. Det er noget tids, det er et dårligt forsøg, det her. Det er ikke meningen, man skal så højt i luften. Det er så grineren. Nej, det er ikke sjovt. Han er på vejen op. Ja. Han sidder sådan helt nervøs. Jeg hader det. Og så lyder man, at vi slår toppen. Ayumide er ikke helt begejstret for opgaven. Actually, I'm not really into the game. I'm just thinking the problem that I made in the book. Harry har dog lagt fysikbogen tilbage i tasken og deltager i starten lidt modvilligt i løsningen af de praktiske fysikopgaver. We're talking about some tactics. Jamen, kineserne har en meget mere teoretisk tilgang til det. De har brugt lang tid på at udregne, hvordan de skal gøre. Brugt lang tid på at tage nogle prøveforsøg. Jeg skal lige sætte den i gang. Ready? Go! Hvorimod andre hold har været mere praktiske og mere bare prøvet sig frem. Okay. Det gik faktisk rigtig, rigtig godt. Vi har anden bedste tid på under et minut. Whenever we come to a problem, we must plan first. Planning is a very important thing, and I think Chinese love planning. Tilbage ved det gyldne tårn er det nu Ayumides tur til at komme til tops. The tension is increasing. Det er ikke kun højden på det gyldne tårn, som nigerianeren har det vanskeligt med. Ligesom Harry synes han, at praktiske fysikopgaver er svære. For i modsætning til Danmark får elever i Asien og Afrika, ja i det meste af verden, sjældent mulighed for at lave eksperimenter i fysik. Vi var nede og træne i Kiel sammen med tyskerne, og der var en af de tyske deltager, Michael, han havde aldrig lavet eksperimenter i undervisningen. Og der kan man også se, at
der kommer de her forskelle i uddannelsessystemet danskerne til gode, fordi vi så er rigtig gode, sådan forholdsmæssigt bedre til den eksperimentelle prøve. Sikkert nede på jorden igen, kan Ayumide godt se en pointe omkring en mere legende og eksperimenterende tilgang til fysikundervisning. It's not all in the books, you're not just reading the words. It's fun. I just think it's fun. Dagen i Tivoli er ved at være slut, og Harry har slet ikke haft tid til at læse i sin foretrukne fysikbog. I have thought about studying science and doing experiments in this way. I think it's fun. Det er sidste chance for Sebastian og de fire andre danskere. I dag skal de til den eksperimentelle eksamen gøre det væsentligt bedre end til den teoretiske, hvis der skal være håb om at vinde en medalje. Nu tager jeg revenge. Nu tror jeg, jeg gør det bedre. Harry er ikke lige så fortrøstningsfuld, for han er som de fleste asiater bedst til teorien. I'm quite nervous and excited as well. I wonder what's inside the box. For nigerianske Anthony står der meget på spil. Den teoretiske eksamen gik ikke så godt, så hvis fysikolympiaden skal styrke hans karrieremuligheder, skal han opnå et rigtig godt resultat i dag. Good schools like Harvard and MIT, they accept students with Olympiad, international Olympiad medals. So I would like to get a medal. Eleverne skal blandt andet få en pære til at lyse ved at forbinde den til solceller og undersøge, hvordan energien udnyttes optimalt. De 374 elever fra 81 lande har nu 5 timer til at løse eksperimenterne. Et godt resultat kan udløse en guldmedalje og gøre vinderen berømt i sit hjemland. Jamen, jeg tror, det er gået bedre end sidste gang. Jeg fik lavet noget mere i hvert fald, end jeg gjorde sidst. Men jeg har stadig ikke fået lavet alting. Jeg kunne godt have brugt et par timer til. 5 timer ikke nok. Det er ikke gået, som Tej havde håbet, og det får ham til at tænke over, om man kunne gøre noget anderledes i de danske gymnasier. Hvis man ligesom kunne springe nogle niveauer op, hvis man var meget interesseret i et fag og var bedre end de andre, så kunne man ligesom blive undervist i noget, der udfordrede en. På DTU, Danmarks Tekniske Universitet, skal guld, sølv og bronzemedaljerne uddeles til de bedst placerede ved fysikolympiaden. Frederik tror ikke længere på, at han vinder en medalje. Jeg håber på honorable mention. Done. Cut. Ja. Det er ikke kun danskerne, som forventer en dårligere placering end den, de oprindeligt havde håbet. I'm a little bit nervous because of the exam. I don't know my results yet. For me, it will be good for my university application. It's going to kind of boost it up. Stort set alle medaljerne går til asiaterne. Alle 5 kinesiske deltagere vinder for eksempel guld. Zhang Shenkai, China. Men når alle point regnes sammen, er det ikke en asiater, som ender med den bedste placering. Det er derimod en europæer, ungarske Szabo Attila. I'm real happy with that because I have won the International Physics Olympiad for the second time, and it's a real unique thing because it has never happened before that someone would win 2 IFOs in a row. Med Szabo som en af de få undtagelser klarer europæerne sig som sædvanligt markant dårligere end asiaterne til fysikolympiaden. Men er det et problem? Europeans and Americans generally consider research in science much more important than such competitions, which is a good approach. Ud af de 374 deltagere i den internationale fysikolympiade er kun 18 kvinder. Katarina Neidenova fra Bulgarien er den eneste kvinde, som vinder en guldmedalje. Heller ikke Katarina mener, at det er et problem for europæerne, at de klarer sig så markant dårligere end asiaterne til fysikolympiaden. Asians, they have really good preparation, they're very serious and they're very hardworking, but the greatest scientists are still Europeans.
Anthony må forlade København uden medalje om halsen, men det får ikke nigerianeren til at give op. I'm hopeful that I'm going to get a silver medal next year, so that I can get into the university like MIT. Det gik heller ikke så godt for hans landsmand Ayumide, som dog fik hæderne omtale. Harry fra Hong Kong kan vende hjem med en sølvmedalje, men den er han ikke tilfreds med. It's a pity that I cannot get a gold. Maybe I can try it next year. José Alberto fra Mexico kommer fra en familie, som ikke har penge til at betale for hans studier. Men det behøver de ikke at bekymre sig om længere. Estoy muy muy feliz y hasta eso bastante bastante sorprendido. Se me abren las puertas a tener más oportunidades, más becas, oportunidades de intercambios, cosas por el estilo. Frederik vinder til sin store overraskelse en bronzemedalje. Det havde jeg bestemt ikke forventet. Jeg sad og krydsede mine fingre og ben for en honorable mention, fordi jeg synes det var så meget meget svært. Men så det er også derfor, at det sådan virker helt mærkeligt. Til næste år afholdes fysikolympiaden i Kazakhstan. Anthony og Harry håber på at komme med, men Frederik, han bliver hjemme.